Det er jo hende med de gode råd. Per, han har også masser af gode råd, hvis jeg nogensinde har behov for det. Men han har været med til, han har komponeret et lille nummer sammen med DJ Dan Schüler her fra kirken herovre. Og det er lavet i samarbejde med Lenny Kravitz. Så den tager vi nu. Det er Freedom Train. We're gonna dance on the Freedom Train. Er I med på det? Jeg spurgte lige, om der er nogen, der er med på det. Super.